Vi kan se den eksponentielle graf, og for en eksponentiel graf gælder ligningen y er lig med b gange a i x'te. På grafen er der 2 punkter, P, som er x1, y1, og Q, som er x2, y2. Fordi punkterne ligger på grafen, gælder ligningen for P, y1 er lig med b gange a i x1'ene, og ligningen for Q hedder y2 er lig med b gange a i x2'ene. Vi har divideret de to nye ligninger med hinanden. I punkt 2 går b'erne ud med hinanden. Vi bruger potensregnereglen, som siger, at når to potenser skal divideres, skal man minus dem. I punkt 5 skal vi isolere a, fordi det er a, vi gerne vil finde. Det modsatte af en potens er en kvadratrod. Da det er x2 minus x1, der står oplistet, så tager vi den x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Nu har vi isoleret a og fundet frem til den oprindelige formel. Nu går vi videre til b. Vi isolerer b af ligningen y1 er lig med b gange a i x første. Det gør vi ved at dividere med a i x1'ene på begge sider af ligningen. Nu har vi isoleret b og fundet frem til den oprindelige formel.